Jeg har talt til dem om Martinus' verdensbilleder og kristendommen. Det var mit første foredrag, og mit andet foredrag var Martinus' verdensbilleder og tidens idealistiske bevægelser. Mens jeg i det første søgte at vise dem, at vi inden for det åndelige område bevæger os fra en kosmisk impuls, som frembragte kristendommen og de store verdensreligioner, nu bevæger os frem imod en ny kosmisk impuls, som har et andet sigte end den første havde. Det den første havde det sigte at bibringe menneskene via den guddommelige suggestion en tro på Guds eksistens og en tro på næstekærligheden. Jeg viste dem, at der går en klar linje helt tilbage til en underliggende impuls, hvor det religiøse sigte var et helt andet, nemlig magt for ret var gudernes Valhall, var en verden, hvor drabet og heltedøden var det eneste, mennesket kunne opleve den åndelige lykke ved. Og så frem til en verden, hvor Jesus brugte ordene, der står skrevet, øje for øje og tand for tand. Men jeg siger eder, vend den højre kind til, når I bliver slået på den venstre. I skal elske dem, der hader og forfølger jer. Det vil med andre ord sige, en idealisme, en tankeforestilling, en livsopfattelse, som går helt på tværs af den menneskene dengang levede på, og som havde udløst i deres mentalitet en vanetænkning, som menneskene slet ikke har sluppet endnu. Men med kristendommen fødtes den første spire af sand næstekærlighed. Igennem kristendommen fødtes den første virkelige opfattelse af Gud som det levende væsens centrum. Det centrum, som Jesus af Nazaret omtalte som faderen, og om hvilken han sagde, faderen og jeg, vi er ét. Oversat i vort moderne sprog, faderen og jeg, Gud og jeg, er enige i, at sådan som alt er, er det så godt en opfattelse, menneskene selv i dag har meget svært ved at acceptere. Så viste jeg dem i mit næste foredrag, hvordan kræfterne fra denne impuls, der udløste både buddhismen, kristendommen og muhammedanismen, strålebundter ud over hele verden. Hvordan disse stråler har påvirket mentaliteten i vores verden, således at der er opstået en lang række idealistiske bevægelser. Alle meget smukke bevægelser, som har sigte imod en humanistisk væremåde, men som er lidt farlige derved, at disse menneskers trosevne ofte er lidt for stærk, hvilket meget let fører ud i fanatisme. De idealistiske bevægelser er alle smukke, og ingen kan sige noget imod dem. Men det er ikke det samme som, de ikke kan udsættes for en analyse. Og en analyse viser her gang på gang, hvordan der ind i disse bevægelser kan snige sig kræfter fra den underliggende mørke kosmiske impuls, altså mennesker med ambition, mennesker med lyst til at spille en rolle, mennesker med tale og skrive kløe, kan søge inden for disse områder, og i virkeligheden, uden at ville det, næsten kan ødelægge dem indefra, hvilket vi for eksempel for nogle år tilbage så, da vi havde den vegetariske verdensbevægelses møde i Paris, hvor der opstod store tumulter, og hvor bladene dagen efter skrev de grøntsagsædende rovdyrs møde. Og det er meget vigtigt, at man holder sig disse ting for øje. Det er intet angreb. Var alle store tanker i livet overladt til de idealistiske bevægelser, så ville deres vækst være uhyre langsom. Men sandheden er den, at der jo er langt, langt flere vegetarer uden for den vegetariske bevægelse end indenfor. Og der er langt flere fredselskende mennesker, end det er i de ofte lidt krigeriske fredsbevægelser. De vil altså se, at de store, høje og rene tanker, som er stråler,
fra guddommens bevidsthed er ikke afhængige af nogen som helst form for idealistisk bevægelse. Guds mølle maler langsomt, men den maler hele tiden. Og den maler ved hjælp af et princip, som de alle kender igennem sætningen, sådan som et menneske sår, sådan skal det høste. Og det vil sige, at så længe menneskene sår draget sæd, ja, så høster de draget sæd. Så længe menneskene mentalt fører krig mod hinanden, kan der ikke blive virkelig fred. Men denne krigstilstand i mennesket har ikke rod i kristendommen, kan aldrig få rod i kristendommen. Men de ser altså blot, at tankeart og forestillinger fra denne mørke impulser sneget sig ind i kristendommen og ligesom gjort livet lettere for mange mennesker, fordi der kan jo være noget vederkvægende for et menneske i at føle retfærdig harme. Der kan jo være noget vederkvægende i at føle retfærdig vrede, ikke sandt? Hellig, hellig vrede. Men hverken retfærdig harme eller hellig vrede har noget som helst med kristendommen at gøre. Det er tilsnigelser, og man må jo altså sige, at i de sidste 2000 år er der myrdet hekatomber af mennesker i Guds og næste kærlighedens navn, og der vil fremdeles blive myrdet mennesker i næste kærlighedens navn, fordi mennesket er et overgangsvæsen mellem dyr og menneske. Så derfor er det meget vigtigt, når man vil prøve at få et overblik over den situation, vi lever i, der går i dybden af Martinus verdensbillede, og de vil da se, at Martinus igennem sine analyser giver dem dette kæmpemæssige overblik, der indebærer en aldeles vidunderlig ting for det fremskredne menneske af i dag. Det eneste, jeg personligt anser for det absolut vigtigste, nemlig dette, at mennesket igennem studiet af hans tanker får lagt deres åndelige kurs frem imod en ny verden. Det er jo givet, at selvom man føler sig som et udviklet menneske, men alligevel betjener sig af retfærdig harme og hellig vrede, så er der noget ved ens kurs, som må rettes op. Og det, som skal rettes op, er sagt på en meget enkel måde, dette, at vi totalt ophører med at give andre mennesker skylden for noget som helst af det, vi oplever. Det er det, der skjuler sig bag ordene om, at vi skal elske vores fjender. De ved jo lige så godt som jeg, at det kan vi ikke. Det er en drøm, det er et ønske, det er et ideal, som tågeformigt svæver for vores øjne. Det Martinus verdensbillede bevirker er, at disse idealer, de udrenses for de slakker, som vi fører med fra en svunden tid. Han brænder alt det ud i vores tanke- og idéverden, som på noget som helst punkt tillader os at dræbe. Han udvider kærligheden, ikke alene til at omfatte mennesker, men simpelthen til at omfatte alt levende. Og så store er vi ikke, at vi kan elske alt levende. Det kan de ikke, og det kan jeg ikke. Og her er det så, at jeg meget gerne vil have lov til at sige til dem, at det er slet ikke det afgørende. Mange mennesker har ligesom den idé, at de moralsk kan trække sig selv op ved håret. De kan pludselig blive grebet af en idé om høj udvikling, at nu vil de være sådan og sådan. Og jeg kan godt sige, at selvom Martinus i livets bog har givet en vidunderlig beskrivelse af de enkelte mennesketyper, de kender HI-mennesken osv., så har jeg ofte frygtet denne hans analyse, fordi jeg så ofte har hørt mennesker bruge den fuldstændig som en slags rebus, eller hvad man nu vil kalde det. Ham der, det, så får vedkommende sit lille bogstav hæftet på sig, og så ved man, hvor man har ham, og så ved man, hvor man har hende. Og det viser sig altid, at den, som hæfter bogstavet, altid er noget længere fremme i bogstavrækken. Men der er jo altså blot en lille sætning, man altid skal tænke på.
når man som jordisk menneske beskæftiger sig med åndelige problemer, en ubekvem sætning, men den er der, og den er ikke skabt i vor tid. Den hedder, hvor som synes at stå, se vel til han ikke falder. Et andet udtryk, øksen ligger ved træets rod. Det vil sige, at hvor som helst, vi begynder at lide af en art åndelig storhedsvanvid, og forestiller os, at vi er større end de andre, der udfordrer vi i virkeligheden vores egen skæbne. Og derfor vil de altid se, at den, som sætter sig nederst ved bordenden, løber aldrig den risiko at blive skubbet væk. Det kan man derimod godt gøre, hvis man sætter sig øverst. Nederst, der sidder man faktisk og spiser sin mad i fred. Og det vil jeg meget alvorligt lægge dem på sinde, fordi det er ikke dette arbejdes mission på nogen måde at udnævne nogen til højt udviklede eller lavt udviklede. Det er slet ikke dette arbejdes mission på nogen måde at appellere til et indre åndeligt hovmod, som i virkeligheden isolerer mennesket fra andre mennesker. Derfor er den fornemmeste talentkerne, også når man tænker på de idealistiske bevægelser, det må jeg her berøre, ydmygheden. De vil nemlig se, at i alle idealistiske samfund er der to grupper. Der er det meget stille og savtmodige flertal. Og får så sådan en idealistisk gruppe nogle meget såkaldt stærke ledere, så lægger mærke til, at dem, der først forlader foreningen, det er de mennesker, hvis stemme man aldrig har hørt. Disse mennesker føler en atmosfæreforvandling, de føler sig ikke godt tilpas, de går, men de smækker aldrig med dørene. Det overlader de altid til de andre. Denne analyse omfatter altså intet angreb på noget som helst eksisterende idealistisk samfund. Det understreger bare, at et hvilket som helst forsøg man gør på at plukke en af næstekærlighedens stråler ud af solen og alene varme sig ved den, betinger altid, at denne varme dør bort, forsvinder og kun efterlader menneskene i et åndeligt kulderum. Den hjertevarme, som den vegetariske tanke indebærer, fører ikke et hav af opskrifter med sig. Ikke en eneste opskrift. Den siger ganske stilfærdigt, jeg kan ikke nænde at dræbe dyr. Simpelthen, jeg orker ikke med det, og derfor vil jeg ikke have nogen hæler til at gøre det grimme arbejde for mig, når jeg kan leve uden disse ting. I spørgsmålet om, hvad et menneske kan nænde og ikke nænde, har de alle gåders løsning inden for dette område. Og det samme kommer i virkeligheden frem, når vi nu lige et øjeblik skal beskæftige os med et felt, som alle mennesker er i berøring med, nemlig Martinus' verdensbillede og tidens politiske bevægelser. For også de er ramt af det selv samme, nemlig at mennesket er et overgangsvæsen mellem dyr og menneske, og har så let ved teoretisk at opstille strålende løsninger, og meget svært ved at efterleve dem i praksis. Går vi tilbage til de politiske systemers oprindelse, så møder vi igen kongerne, kejserne, ypperste præsterne. Vi møder selv herskerne. Mennesker, som giver love, og som uden art af bekymring udsletter enhver opposition. Disse mennesker kender vi i den nyere tid som konger og kejser, men også som hertuger, grever, baroner. Det er de mindre høge, de mindre rovfugle. Kongeørnen svæver over dem alle, har den største bid af kagen, men de andre er der jo, for der hvor der er rovdyr, er der altid hyæner. Disse mennesker har sat sig på landområder, de har sat sig på værdier, som
tilhører hele menneskeheden, og vi ser så denne opposition begynde at spire frem. Det er begyndelsen til de politiske partier, det er de besiddendes begrænsede mængde kontra de ikke besiddendes umådelige mængde. Og de vil der se, at der er den magtkamp i fuld udvikling, som vi allerede møder på meget lavere stadier, hvor det var køllen og sværet, der afgjorde det hele. De vil altså se, at dette tryk fra slavernes verden i virkeligheden har frembragt den politiske verden. Vi møder altså her en mental udløber fra det mentale mørke, som har hersket i verden, altså fra djungle-mentaliteten. Og de vil se, at da de første partier tonede frem, så giver vi dem i dag navnet Højre-partierne. De var enerådende, det var kongen og hans vasaller. Alle de andre var helt uden betydning. Derfor vil de se, at vores historie op til vores tid jo slet ikke er en historie om det lille menneskes liv. Vi lærer ikke i skolen, hvordan Olsen, Petersen og Jensen havde det for 2000 år siden. Det gør vi ikke. Fremragende forfattere har skildret det, men historisk set har vi kun hørt om krige og disse kriges ledere, kejserne, kongerne osv. Det er først i den såkaldt nyere tid, at summen af lidelse i verden parret sammen med frugten af den gryende intelligens, nemlig den tekniske verdens fødsel, af begrebet politiske partier, tog fart. Der ser vi humanitetens fødsel. Der ser vi summen af lidelse være blevet så voldsom, at disse mennesker igennem begrebet organisation opdagede, at de også udgjorde en magtfaktor. Og vi ser der disse såkaldte højere partier sprænges, og vi ser, at ud af dem udvikler der sig andre partier, som altså er mindre konservative, mere humanistiske, og vi lægger så mærke til, hvordan vi på et givet tidspunkt i vores egen tid kommer til at stå overfor på den ene side konservatisme og på den anden side anarki. Imellem disse to punkter har de i dag alle eksisterende politiske bevægelser. De enkelte politiske partier interesserer mig ikke for. Jeg vil her gøre dem opmærksom på. De ved, jeg altid anser dem for at være lærer i kosmologi af den simple grund, at jeg tvivler på, at når mennesker spørger dem til råds, at de da kan lade være med at tale netop om deres indstilling til livet, og da den jo bunder i disse analyser, så kan der komme en situation, hvor det er vigtighed for dem, at de kender analysen fra A og til Z, og ved, at det er overhovedet ikke de nuværende politiske partier, der bare er kruser på det evige havs overflade, der betyder noget. Nej, det der betyder noget, det er, om man inde i sig selv har et kompas, hvor kursen er lagt, og hvor man kan sejle sit skib og danne sig sin opfattelse af den nuværende situation, ikke med henblik på sympati for denne eller hendes specielle bevægelse, men simpelthen på de store humane tanker, der skjuler sig bag disse bevægelser, således at man altid, fordi vi lever i et område, hvor vi har hemmelig stemmeafgivning, kan stemme i overensstemmelse med sin forstands og sit hjertes dybeste overbevisning. For de vil netop der se, at det religiøse liv simpelthen kamuflerer sig inden for de politiske bevægelser. Vi har der lige så rettroende sjæle, som vi har hedninger. Vi havde for år tilbage i Danmark, sådan at når en stilling skulle besættes, så kunne man sende vedkommende et telegram. Er du socialdemokrat? Ja eller nej? Altså, hele retningen var klar. Nej, ingen stilling. Se, disse magtkampe, de var altså ført over
nu her i disse områder, men bag det skjuler der sig virkelig en tro. De husker jo danskerne, der er her til stede, Stavning eller Kaos. Det er jo hårdt sat op. Det var næsten som man ville sige, Jesus eller Satan. De kan se, tankeklimaerne bagved er helt de samme, selvom disse mennesker for længst har benægtet Guds eksistens. Jeg har en solstråle historie fra den tidsalders begyndelse. Det var en murfagforening. De skulle have en fane. En faneindvielse. Og de havde sammen, og de havde fået den købt, og de var vældig glade for den. Og så skulle der jo holdes en tale ved denne indvielse. Men man havde ikke fra partiets hovedkvarter fået nogen som helst direktiver vedrørende faneindvielse. Så bestyrelsen var i det øjeblik, de skulle slå disse berømte tre søm i frygtelig vildrede. Og historien er virkelig. Der rejste formanden sig op, tog hammeren, slog det første søm. Dette søm slår jeg i for Gud Fader. Pang. Næste kom. Dette søm slår jeg i for Guds søn. Og tredje gang, dette søm slår jeg i for Helligånden. Fanen var indviet af et parti, som ikke havde Gud på programmet. De vil se, altså, man må i livet bevare sin humoristiske sans, når man beskæftiger sig med alle disse ting. Mister de deres humoristiske sans, og det gør de ikke på grund af Martinus' kosmologi, det kan jeg forsikre dem. Kun der, hvor de gør denne kosmologi til en trosag, så forsvinder alt det sjove fra deres ansigt. Men i det øjeblik, at de virkelig lærer at forstå disse ting på den rigtige måde, og ser, at dyret, og det gælder også hannen og han manden, kan vise tænder. Men dyret kan ikke smile. Det kan kun mennesket. Og de skønneste smil, de er altid på indersiden, og de ses først, når menneskene bliver ældre, for så begynder de at brænde igennem og forme ansigtet. Der er to slags mennesker og to måder at blive gammel på. Der er den Storm P. så skarpt har udtrykt, og derfor gentager jeg den, fordi jeg synes, den er så klar. Det er visdom på højeste plan. Han siger, der er mennesker, der har tænkt så skarpt og så spidst hele livet, at når de bliver gamle, så kan de hugge deres næse fast i en telefonpæl og stå op og sove. Og så nogen har de jo aldrig mødt, men og selv bliver de det ikke, men så er der den anden type, som fuldstændig ligner overmodne æbler. Dem har de også set. Mormor er vred, men mormor kan se så vred ud, hun vil. Hele hendes ansigt ler, så barnebarnet nægter pure at tage hende alvorligt. Og derfor kan de altid se udviklede sjæle. De kan så tydeligt se reinkarnationens nødvendighed. Udviklede sjæle får altid milde ansigter, når de bliver gamle. Uudviklede sjæle røber manglen på kærlighed ved de skarpe og hårde linjer i deres ansigter. Vi er i vor tid vidne til et hav af politiske nydannelser. Men kampen står stadigvæk mellem de besiddende og de ikke besiddende. Linjen går ikke alene fra højre til venstre, socialisme og kommunisme, den går helt ud til anarki, som i og for sig, hvor mærkeligt det end lyder, er slutresultatet. Men der mangler en lille tilføjelse ved ordet anarki. Anarki med moral. Mennesker, som har loven skrevet i hjerter, behøver ikke noget retsvæsen for at opføre sig menneskeværdigt. Så når man ikke kan acceptere begrebet anarki i dag, så skyldes det jo ganske enkelt den forfærdende mangel på moral, som mennesket repræsenterer ved sin væremåde. Derfor vil de se, at vi må jo have et lov- og retsvæsen, som fremdeles på basis af sin natur må være bagefter begivenhederne.
Man kan ikke vedtage love for forbrydelser, der ikke er begået. Vi er inde i en udvikling, hvor dyrementaliteten langsomt indkredser sig selv, hvorfor vi kan efterhånden begrænse den, og dermed give menneskenaturen i os mulighed for den vækst, den vil få. Men vi vil aldrig komme til at opleve denne vækst virkelig stærkt, før begrebet penge er fjernet. Fordi penge, dette at eje noget, ved hjælp af hvilken man kan købe liv, vil altid rumme i sig en forfærdende fristelse. De vil se, at Martinus i livets bog 4. kapitel har skildret hele denne udvikling, og det er min opgave at henvise her til at inspirere dem til selv at læse dette afsnit. Det, der betyder noget for mig virkelig at fortælle dem, det er, hvad der skjuler sig bag alt dette. Der skjuler sig bag det hele, at mennesket er et halvvæsen og lever på tre former for logik, som de færreste er fortrolige med. Vi lever i en mandens verden. Endnu er kvinden kun lige berettiget på papiret, ikke i lønningsverdenen. Det nærmer sig i vor verden, også i enkelte kulturlande, men gå til det fjerne østen, og så skal de se, hvordan man vurderer en kvinde, og det er der menneskeheden lever. Det er jo ikke i vor verden. Vor verden, Skandinavien, er et åndeligt af de skønneste på jorden. Meget fremskreden, men alligevel ikke fremskreden nok. Der burde jo slet ikke være nogen diskussion om, når to individer udfører samme arbejde, at de så også skulle have samme løn. Men der hersker stadig en hård diskussion, og det vil vare en rumtid, før dette problem helt er løst. Og hvorfor? Simpelthen, fordi manden lever på en tænkemåde, som for store områders vedkommende har skabt sin egen logik, som livet må læse korrektur på. Den maskuline logik har formet denne verden, og denne maskuline logik giver meget nødig slip på den magt, den igennem sin metode at tænke på har erobret. Kvinden tænker på en ganske anden måde. De lever i det daglige liv på den illusion, at mænd og kvinder tænker ens. Det må de ikke som kosmisk forsker. Den mand er aldrig født, som kan forstå en kvinde. Og den kvinde er aldrig født, som kan forstå en mand. Derfor kan de meget let se, at da den maskuline logik fødtes, og lige så den feminine logik, der herskede der en så dyb adskillelse mellem disse væsener, at manden uden tøven dræbte denne kvinde. Det havde ingen indflydelse på hans moral eller indstilling. Her i vores moser heromkring fisker vi stadig skeletter op af unge kvinder fra den tid, hvor man ofrede dem til guden for at indynde sig hos guden af hensyn til frugtbarhed, og sejre vikingeflåden lå blandt andet herude. Altså en tid og en verden fjernt fra vor, og alligevel ikke særlig fjernt, når man kan finde skeletter velbevarede fra den. Nej, mandens verden har været og er. Vi er nødt til at se det køligt og nøgternt, den dominerende i verden i dag. I kvindens verden sker den samme forvandling som i mandens verden. Og når vi taler om, at vi for eksempel her i Skandinavien med rette har en højere kultur end så mange andre steder på jorden, så skyldes det, at det menneskelige i manden og det menneskelige i kvinden nu er nået så langt frem, at en tredje form for logik begynder at beherske vort liv. Den menneskelige logik. Derfor vil de se, at den menneskelige logik, som i alt søger lys og retfærdighed, som søger at begrænse enhver form for brutalitet, er den kraft, der læser korrektur på alle love, alle forestillinger, alle opfattelser. Og da den vokser meget stærkt, ser de, at verden i vores del, ja, så at sige over hele jorden nu, bliver styrtet ind i en periode,
som er kaotisk alene derved, at denne nye form for tænkemåde, som har frembragt nationernes forbund, og som på alle felter griber ind med sit krav om retfærdighed, sit krav om større syn, større perspektiv i al tænkning, at denne tilstand er i vækst, i en enorm vækst, hvilket ikke forhindrer en meget vigtig ting, de skal være ganske klar over. Forløbig triumferer intelligensenergien, men den er meget, meget ung, meget yngre end de antager, den er. Den er nemlig så ung, at dens virkning har ramt et område, som i virkeligheden baner vej for katastrofer af helt ubegribelig omfang. Verden vandrer ikke langsomt frem imod en katastrofe. Den styrter tidsmæssigt som et vandfald frem imod oplevelser så grufulde, at ingen menneskelig pen i dag ville kunne beskrive dem. For parallelt med vores tekniske udvikling, som jo er voldsom, ser vi noget ejendommeligt. Vi ser, at vi hjernemæssigt har mulighed for at skabe den skønneste af alle verdener. Teknisk kunne vi i dag løse alle de problemer, der knytter sig til vores rent fysiske væremåde og til et velfærdssamfund omfattende hele kloden. Men vi har ikke moralen dertil. Og da moralen ikke teknisk kan udvikles, men kun kan udvikles igennem personlig selvoplevet lidelse, møder de her to ting. De møder, at en vældig katastrofe er på vej, og det kan enhver se. Men de møder også noget andet. De møder det enkelte menneskes brug for evigheden, nødvendigheden af evighedens eksistens. Mennesket har syndet så meget imod de høje kosmiske love, at det under ingen omstændigheder kan betale denne gæld tilbage i et eneste liv. Det lader sig ikke gøre. De processer i menneskets sjæl, som er i gang og som vil forvandle det helt, kræver lang tid. Denne lange tid, målt med et jordisk menneskelig alen mellem 2.000 og 3.000 år, er kosmisk set jo kun 2.000 til 3.000 sekunder. Det hele må altså anskues fra to sider, der hvor vi står, og så fra den bjergtinde, et arbejde som dette, søger at bygge op i deres sjæl. For mennesket har det. Det fremskredne menneske har det i sin egen hånd, sin egen mulighed, at kunne skabe et bjerg, hvor det kan gå fra tiden, nuet og direkte ind i evigheden. De kan hver dag opleve, hvad de ser på to helt forskellige måder. Når det udviklede menneske har fred i sit sind og fred med sin næste, så er det simpelthen, fordi det aldrig overvurderer denne næste. Det har forladt det trin, hvor det nogensinde finder på at give denne næste skylden. Det ved fra den mindste splint, der kan forårsage en forgiftning, som tager vort liv. Og frem til det mest hissige, ondskabsfulde menneske, vi kan møde på vort vej, så er de ting, jeg her nævner, kun instrumenter i Guds hånd. At hade et menneske vil bare sige at hade Gud. Og det kommer de ingen vegne med, fordi Gud i sin langmodighed og råd til at lade dem hade ham, så galt de vil. Han smiler. Det, som altså er meget vigtigt for mennesket, det er at lære at forstå. Det skal ikke vente på det rigtige menneskerige. Det behøver ikke at vente til de andre har nået det. Det kan langsomt bygge dette rige op i sin egen sjæl. Vi står over for animalisme på den ene side og humanisme på den anden side. Vi ser humanismen i vækst. Vi ser
i vor verdens store åndelige lærer, har været iblandt os og givet os det, vi kalder kristendommen. Selv inden for det arbejde, jeg selv står i, har jeg oplevet at se, at medens Martinus på den ene side opfatter hele sit liv, hele sit arbejde, som et eneste gennemført defensorat for den skikkelse, der blev verdens model i måden på at reagere over for ydre påført lidelse, så er der mennesker, der helt stryger dette væsen og siger, ja, men kristendommen, det er jo passé, det er jo ikke det. Nej, nu er det jo disse nye åndsvidenskabelige tanker osv. Og jeg må sige som nuser, man græmmer sig. Kundskab er en vidunderlig ting. Det er nøglen til forståelsen af universet. Men eksamensbeviset er ikke, at de kan holde et strålende intellektuelt foredrag om Martinus' tanker. Eksamensbeviset er visdommen, er væremåden, er den måde, de lever på, den måde, de virker på, den måde, de befordrer næste kærligheden på. Der er en periode i ens liv, hvor man er meget stolt af at kende Martinus' verdensbillede. Fordi man beruses af en viden, der aldrig før har været tilgængelig. En viden, som aldrig var tænkt til at imponere med, men derimod som et middel til at hjælpe mennesket til at blive noget, det ikke har så stor lyst til. Ydmyg, stille, tavst. Jeg har altid kæmpet, det ved de fra denne talerstol, voldsomt imod at gøre Martinus' tanker til grundlag for kaffegilder. Jeg vil aldrig holde op med det. De trives dårligt i den atmosfære. Hvorfor trives de dårligt der? De trives dårligt, fordi menneskets åndelige vækst former sig på en helt, helt anden måde, end de fleste er ganske klar over. Man træffer aldrig Gud, hvor det larmer, hvor menneskene larmer. Det gør de aldrig. Gud træffes i stilheden, i ensomheden. Ellers så ville der have stået, gå ind i en larmende forsamling og bed til Gud, og du vil møde ham. Men der står, når du beder, der går ind i dit kammer og luk din dør. To ting i dette liv er hellige. Det menneskelige samleje og bønden. Det er aldrig nogensinde skabt for, at andre skal overvære, end ikke dyret i junglen tillader det normalt. Derfor vil de se, jo mere åndeligt udviklet et menneske bliver, jo mere det gennemskuer tilværelsesmysteriet, jo mere ensomhed kræver det. Det ved, at Gud er i ensomheden. Og det ved ydermere, at det virkelig har brug for Guds hjælp og beder dig om. Der vil den højeste åndelige undervisning, også i kosmologi, foregå på tomandshånd. Foregå igennem samtaler et menneske, de har tillid til. Livets største kompliment til dem vil altid være den, at et menneske i nød opsøger dem, betror sig til dem, og de der får en chance for at hjælpe. De vil altså se, at mens de ydre politiske partier, hele den larm, verden opviser for tiden, i virkeligheden udgør en forvandlingsproces, den støj, der følger med, når dyret begynder at fjerne sin hang. Det river og krasser, det larmer, det hyler. Men en skønne dag, så synker denne dyrehang til jorden.
virkeligheden møder mange, mange steder. Vi møder det nemlig hver eneste gang, vi ser ind i et lykkeligt, fredfyldt og harmonisk sind. I de øjne, vi der møder, står der skrevet den ting, som viser os, at en helt ny verden er på vej. Den verden, som skjuler sig bag alt politisk larm. Den verden, hvis hensigt denne larm er. Det vi der møder, er udtrykt med ord, de alle kender. De alle har oplevet, og de alle har været lykkelige ved at opleve, himmeriges rige, som jo udgør den rigtige menneskeverden, er inden i eder, ikke i noget ydre politisk parti. Vil aldrig komme til syne som en masse manifestation, før menneskeheden er nået frem til i det store flertal og har lært at beherske deres egne sind, fjernet de lave dyriske instinkter og i livspraksis opfylder kravet om en næstekærlighed, der ikke alene omfatter mennesker, men som omfatter alt levende. Det er derfor, jeg ustandsligt må sige til dem, det er vidunderligt, at Gud gav os intelligensen. Men glem aldrig, hvor kold den er. Glem aldrig, hvor nøgtern den er. Den har givet os de skønneste ting til hjælp i vores daglige liv. Men den skabte også den største forlængelse af dyrets tænder og klør, der nogensinde er set på jorden, og som i dag ligger opmagasineret i rum hele jorden over langdistance raketter. Bomber. Skib kan sejle ind i Københavns havn stille og fredeligt og sejle den næste morgen lige så stille og fredeligt. 5 timer efter er alt liv dræbt fra København og til Roskilde. Så stærke er disse bomber. Så de må forstå, at uanset den tilsyneladende ydre fred, så lever de og jeg på en vulkan. Vi lever på denne vulkan, fordi den er frembragt af alt vort eget had, af alle vores egne overtrædelser. Det er på baggrund af dette dybe mørke, som er på vej, at Martinus verdensbillede er skabt, ikke alene til hjælp for det åndeligt søgende menneske, men til hjælp for hele menneskeheden, fordi det langsomt igennem erkendelsen af sin egen natur, gennem disse analyser kan lære at forstå sig selv på en sådan måde, så det kan få greb om sin sjæl og ved sin livsindstilling i det daglige bidrage til en ny verdens fødsel. Og når jeg nævner denne nye verdens fødsel, så vil jeg her gerne til slut sige en ting til dem. Og det er, vi bort fra alle illusioner om, at de er noget særligt. Fjern enhver illusion af den slags fra deres sind. For bevarer de disse opfattelser, løber de en risiko for åndeligt at gå i stå. Erkend klart og nøgtern ved dem selv, hvem de er. At vi alle er i samme båd, og forskellen mellem os ikke er så stor. Og den, dog er den der. Den er der i en enkel lille sætning, som en digter har skrevet meget sødt, og de selv har sagt mange gange. En sætning, som forekommer mig at være den væsentligste for enhver, der ikke alene selv søger at tilegne sig Martinus' analyser, men også enhver, som giver dem fra sig. Appellerer aldrig til fanatisme. Sig aldrig til mennesker, nu skal de blive sådan og sådan og sådan. Forsøg aldrig at fortælle mennesker, de kan æde sig op i himlen, for det kan de ikke. Men lær menneskene, hvor vejen går, således at der dybt i disse menneskers sind fødes en modvilje mod det dyre rige, de nu repræsenterer, for
som digteren siger, viljen ser vor Herre på. Det er denne vilje, der skal være til stede. Viljen til tolerance, viljen til fred, viljen til simpelthen at kunne styre sit eget liv på en sådan måde, at det skaber mindst ulempe for andre mennesker. Glem aldrig, at det er bedre at lide uret, end det er at gøre uret. Tak for i aften og på gensyn op på terrassen.